Jeg har sammen med min medekspert fundet frem til 4 løsninger eller 4 forslag til, hvordan man kunne hjælpe gymnasier og folkeskoler til at bidrage til at ændre pigers syn på den perfekte krop. Og det første, vi har fundet frem til, det er, at man i undervisningen i skolen skulle snakke åbent om kropspositivitet, selvaccept og lave noget medieanalyse. Og det medieanalyse, det menes med, at man for eksempel kunne kigge på nogle billeder online og snakke om dem, og snakke om, er det redigeret, er det vinklen, hvad er det? For ligesom at få en forståelse for, at det man ser på sociale medier faktisk ikke er virkelighed. Hej og velkommen til. Jeg er ekspert 2, og jeg vil gerne forklare lidt om, hvordan jeg synes, at institutionerne de skulle bringe noget mere sundhedsundervisning med fokus på trivsel. Og med det vil jeg egentlig bare sige, at jeg synes, at gymnasierne og folkeskolerne de skulle begynde at lave nogle, ikke arrangementer, men inddrage det ligesom i deres timer med noget sundhed, hvor måske sundhedsplejersken kom og fortalte lidt om nogle gode vaner i forhold til kost i deres fritid, så man ikke kigger på, hvordan kroppen ser ud, men hvordan man får bedre kostvaner. Og så synes jeg også, at der helt klart skulle være noget i forhold til noget fysisk, at sundhedsplejersken også skulle forklare eleverne om, hvordan man kan komme fysisk godt i gang og igen få nogle rigtig gode rammer i forhold til noget træning i deres fritid. Så ikke at igen på at kigge på, hvordan ens krop ser ud og på, hvad ens vægt er med sundhedsplejersken, men ligesom at snakke om, at hvordan kommer jeg i god fysisk træning, og hvordan får jeg nogle rigtig gode kostvaner. Og den tredje løsning på det her problem, det er simpelthen bare at snakke sammen. Jeg synes, at skoler skal have et stort fokus på at lave fællesskabsdannelse og ligesom skabe det her trygge miljø for samtaler. Skolen skal fremme det her miljø, hvor at alle elever skal føle sig inkluderet og accepteret, uanset deres udseende eller kroppe. Og det ved at skabe sådan her trygt miljø, vil man så styrke elevernes selvværd og deres sociale færdigheder. Når jeg siger at skabe et trygt miljø, så mener jeg, at skolen for eksempel efter skole kunne arrangere nogle møder, hvor man mødtes og snakkede om sine bekymringer om sin krop og om sit selvværd i det her trygge og støttende miljø, som skolen har lavet. Og det her kan hjælpe med at nedbryde tabuer og skabe åbenhed omkring disse emner. Det sidste forslag, vi har, det er, at man måske kunne på skoler og på gymnasier ligesom invitere nogle gæster. Og de her gæster, det kunne ligesom være nogle rollemodeller for eleverne. Det vil altså sige, at det måske kunne være en sygeplejerske, noget generelt noget sundhedspersonale eller nogle forskellige former for atleter. Det vil altså sige, at de kunne komme og holde et foredrag eller læse et eller andet op, hvor de snakker om noget sund kost eller nogle gode træningsvaner. Altså måske så vil atleterne have et andet synsvinkel end sundhedspersonalet vil have, men alligevel vil det give sådan en god kontrast i forhold til de to forskelligheder. Så eleverne ligesom kan se fra forskellige synsvinkler, hvordan er det, man får gode vaner i forhold til fysisk træning og kost. At på den anden side, så er det faktisk nogle gange godt, at forældrene ligesom kan skabe det her image eller billede af en perfekt pigekrop til deres barn. Det kan måske skabe nogle lidt sundere vaner i forhold til kost og så videre. Så det synes jeg faktisk er okay, og hvis man sætter børn det mål, at hvis de har et idol, hvis man sætter børn det mål, at det kan du sagtens opnå, hvis du bare spiser sund kost og træner lidt mere, så er det ligesom et mål for de unge, og så stræber de måske lidt mere efter det. Så på samme måde, så synes jeg også, at det er fint, hvis der er den her perfekte kropsideal, og forældrene ligesom kan sørge for, at de unge ligesom stræber lidt efter det. Der er jeg så uenig med ekspert 2, fordi jeg synes på ingen måde, at voksne skal lave den perfekte krop og lave sådan et kropsideal for piger. Da det, at voksne italesætter den perfekte pigekrop, kan føre til lavt selvværd og spiseforstyrrelser. Disse idealer er ofte præsenteret gennem medier, sociale medier og igennem samfundsnormer, og kan være urealistiske og skadelige for unges selvværd. I stedet synes jeg, at voksne skulle fokusere på at fremme sundhed og trivsel.
Jeg synes altså bare, at det vigtigste er, at man opmuntrer og accepterer alle piger, uanset deres udseende eller deres kropstype. Det vigtigste er bare, at så mange unge piger som muligt selvværd skal være i top. Ja, jeg tænker, det er muligt at skabe færre høje forventninger til pigekroppen. Og det første step, som vi allerede så småt er begyndt at gøre, det er at nedbryde de her stereotyper af den perfekte krop, og så begynde at kigge mere på mangfoldigheden og de normale kroppe. Og hvis vi fortsætter med den her proces, vil vi få et mere støttende og inkluderende kropskultur for kvinder. Altså nej, det vil jeg ikke mene. Jeg synes, at det vil være for vanskeligt for vores samfund bare lige sådan her at skifte mening. Med det, der vil jeg altså bare mene, at fordi at der er så meget pres fra medier med at skabe det her urealistiske og uopnåelige billede af en pige, og det vil stort set nok bare blive ved, og derfor kan det altså være rigtig svært for vores samfund bare at være sådan, ja, nu er der ikke nogen perfekt krop, og det er jo også rigtig forskelligt for kulturer, hvordan en perfekt krop ser ud. Altså her i Skandinavien, der er det meget sådan lyst hår og blå øjne, hvor måske i Japan og Korea er det en anden synsvinkel. Og det var de spørgsmål, I havde til os. Hej hej!